En rigtig stor fornøjelse at stå her i dag. Det her det er det første offentlige foredrag, jeg holder med tilskuere efter coronapandemien. Så hvis jeg nu er blevet lidt rusten, så bliver jeg nødt til at klappe taktfast, så jeg sådan lige kommer op i tempo igen. Nej, det er faktisk rigtigt. Har vi været underdrejet, både i forskningsverdenen, som hele samfundet har. Jeg er professor ved Bohr-instituttet siden i år faktisk, så her er der et billede af Bohr-instituttet. Det blev grundlagt, ja, det er faktisk ligesom moderne byggeri. Der står 1920 på bygningen, men den var selvfølgelig først færdig i 1921. Og nu er det så i 22, hvor vi faktisk behørigt fejrer, at Niels Bohr fik Nobelprisen i fysik i 1922. Og jeg vil fortælle, hvad han fik Nobelprisen for, hvad han lavede i sin tid, og hvordan vi bruger den forskning, og hvad det har betydet i virkeligheden for eftertiden. Så bare lige for at præsentere mig selv, så arbejder jeg selv inden for det, der hedder kvantemekanik. Jeg er forsker i kvantemekanik. Det har vi gjort i 100 år, men vi bliver ved med at opdage nye ting og opfinde nye ting og indse nye ting. Jeg arbejder sågar med atomer og lys, som lige præcis var det, Niels Bohr han kiggede på i 1913, hvordan atomer udsender lys. Jeg arbejder med præcisionsmålinger, det gjorde man også i 1913, og Bohr opfandt det, der hedder kvantespring, og jeg har faktisk genopfundet kvantespring i en moderne kvanteformalisme. Så jeg er meget stolt af, i virkeligheden ikke at have nået det samme, som Niels Bohr havde nået til 1913, men i en moderne kontekst. Så er jeg rigtig glad for formidling, og jeg har givet foredrag titel efter en bog, som jeg skrev for 10 år siden. Det her det er ikke reklame, for den er for længst udsolgt, men jeg synes, det var sådan en sjov titel. Så hvis I nu ser, at jeg holder det her foredrag igen og igen med samme titel, så er det altså ikke det samme foredrag, men det er bare den samme titel, der går igen. Jeg har holdt ganske mange foredrag, og prøver hele tiden at spice dem op, eller krydre lidt med, hvad der lige rører sig i tiden. Og i dag vil jeg forsøge at lave et fint sammenhængende foredrag, men ikke gå og gentage alt for mange af de ting, som min gode kollega fortalte om for 3 uger siden. Det betyder ikke, at hvis ikke I var der, så er det her umuligt at forstå. Jeg vil faktisk fortælle om grundlaget for nogle af de ting, som Anders han talte om. Jeg har også haft den store fornøjelse med kolleger på Det Kongelige Teater, at være med til at lave en ballet, Quantum Movements, og koncertopførelser, Quantum Music for en klaverduo, og BEC Music for Aarhus Sinfonietta, som vi også opførte ude i operaen. Så det er sådan på de skrå brædder. Jeg skal love, det var hverken mig, der spillede, eller sang, eller dansede til nogle af de her forestillinger. Nå, men Anders han holdt et foredrag med kvanteinformation, kvantecomputer og kvanteinternettet. Det er meget, meget moderne forskning, som jeg også deltager i. Jeg vil fortælle om det grundlaget for de her ting. Nemlig, hvad er kvantefysikken for noget, og hvor kommer alt det her fra, og hvor sikre er vi på, at alt det her det er rigtigt. Men vi er nogle specielle typer, så det her det er Anders, og det her det er mig. Lettere photoshoppet ind i billedet. Vi er det, vi kalder kvantemekanikere. Altså, vi forsker på den ene side i atomers opførsel, men vi prøver også på at bygge maskiner eller opfinde maskiner, der bruger de her mærkelige kvantemekaniske principper. Det er noget, som er blevet muligt inden for de sidste 10-20 år, faktisk. Så det er noget teknologi, som gør, at vi i dag kan fange et atom og få et atom til at gøre det, vi gerne vil have et atom til at gøre. Før i tiden da beskrev kvantemekanikken, det er atomerne, de nu engang gør, når de selv flyver rundt, men i dag fanger vi dem, og i dag er det os, der bestemmer, hvad de skal gøre. Og det betyder, at vi pludselig kan lave teknologier, der baserer sig på den her mikroskopiske og meget, meget mystiske verden. Så det er det, jeg håber, jeg kan dele med jer, hvor mærkelig den mikroskopiske verden i virkeligheden er. Så jeg vil snakke om den her mikroskopiske verden. Så vil jeg snakke selvfølgelig om Bohrs atommodel 1913, som er skolelærdom for alle danskere. Ja, det er den faktisk for alle, der går i skole i hele verden. For det er sådan, at vi lærer, hvad atomer er i alle skolesystemer. Det er faktisk Bohrs atommodel. Nogle konsekvenser af den, men den er faktisk forkert. Så det glemmer vi ikke som cliffhanger, men nu kan vi i hvert fald lige blive hængende ind til at nå frem til, hvad der skete i midten af 20'erne. Fordi at Bohrs kvanteteori, eller Bohrs teori for atomerne, er langt fra tilstrækkelig. Men det blev så heldigvis rådet Bohr på i midt 20'erne, men Bohr han fik et comeback, fordi han var den store filosof, der var inde og forklare, hvad den her nye teori skulle betyde. Og der er meget berømte diskussioner, eller næsten kampe mellem Niels Bohr og Albert Einstein om, hvad den her fysik skulle betyde. Og det vil jeg selvfølgelig også rigtig gerne diskutere her til aften. Og så vil jeg snakke om, det her kan bruges til noget. Og fordi Anders har talt rigtig meget om kvantecomputer og kvanteinternet, så vil jeg tale mere om nogle andre fysikanvendelser af kvantefysikken. Alt, hvad der sker omkring os, er jo selvfølgelig atomer, fordi vi er lavet af atomer. Og den måde, atomer opfører sig på, er styret af de her love. Men det er ikke altid, at det ender med at blive så mærkeligt, som loven er. Fordi lige så snart vi har milliarder og milliarder af atomer, så bliver det mere klassisk og kedeligt, det de gør.
Det er mere, når vi går ned og kigger på dem enkeltvis, at vi ser den her mystiske opførsel. Og I ved slet ikke, hvad jeg taler om endnu måske, men det er den mystiske opførsel, som jeg gerne vil sælge til jer her i løbet af den næste time. Så det hele startede, den her kvantemekanik, faktisk med en forståelse af, hvad lys var. Og det er jo ikke fordi, at vi først for 100 år siden lærte, hvad lys var. Vi har kendt til lys altid, og der har været teorier for lys altid. Men Isaac Newton, som er en af de største fysikere, hvis ikke den største fysiker, der nogensinde har levet, han er meget berømt for sin klassiske mekanik, kraften lige masse gange acceleration, formel for, hvordan ting bevæger sig. Men han skrev faktisk også en optikbog, der kom i 1704, og han lavede fantastiske optikforsøg. Han var utrolig dygtig linsemager, og han studerede lys egenskaber, som han beskrev i den her bog Optics. Og Newton var den opfattelse, at lys var partikler. Okay. Han havde en idé om, at når man splittede lys i de forskellige farver ved et prisme, det ved I, det sker også, hvis I har en glasvase i en vindueskarm, så ser I alle regnbuens farver. Og hvis I kigger på himlen, og I ser en regnbue, så er det faktisk, fordi solens stråler rammer regndråberne og bliver spredt ud i forskellige retninger. Og derfor så ser I så det blå lys, der bliver spredt fra en vinkel, mens det røde og det gule bliver spredt fra andre vinkler. Så lyset fra solen rummer alle de her farver i sig, og de enkelte farver, tænkte Newton, det var nok de røde partikler, de gule partikler, de blå partikler, de grønne partikler i solens lys. Han viste blandt andet, at hvis man først tog den her røde del af strålen, og man så sendte den igennem et nyt prisme, så skiftede den ikke farve, så blev den ved med at være rød, og blev øvrigt bøjet i samme retning, som den blev første gang. Så der var sådan et eller andet særligt ved det røde lys, der gjorde det forskelligt fra det gule lys. Så, halvanden hundrede år senere, der kommer Maxwell, og han laver en helt radikal anderledes teori for lys. Og ifølge den teori, der er lysbølger. Og de store bidrag til Maxwells teori, det er faktisk teori for elektriske og magnetiske fænomener. Det er Ørsted, som i 1820 opdager elektromagnetismen. Han opdager, at sender man en strøm igennem en ledning, så kan en magnet mærke det og står og svinger. Okay. Og en engelsk fysiker, Faraday, han havde opdaget den modsatte effekt, at hvis man tager en magnet og sender ind igennem en elektrisk spole, så går der en strøm. Så det vil sige, at magnetfelter kan skabe elektriske felter, og elektriske felter kan skabe magnetfelter. Og det, som Maxwell så hurtigt indså, det var, at hvis jeg så har et elektrisk felt, så skaber det et magnetfelt lige ved siden af, som skaber et elektrisk felt ved siden af et magnetfelt, elektrisk felt. Og den her bølgebevægelse, den kunne han lave matematikligninger for. Og han beskriver det selv som helt fantastisk. Han sidder op på familiens faldefærdige godser op i Skotland. Han har lavet sine ligninger, og så får han et tal for, hvor hurtigt det der udbreder sig. Men han kunne ikke regne ud, hvad tallet var, for han manglede nogle parametre, han havde hjemme på Cambridge. Så han skyndte sig tilbage og fik de der tal sat ind, og da han så fik dem gangen sammen, så fik han lysets hastighed for den hastighed, som det her det udbredte sig med. Så det var sådan helt fantastisk. Lysets hastighed kendte man godt. Den anden havde en dansker, en Rømer, og målt lysets hastighed. Så Maxwell han håbede på, at det her ville være en teori for lys. Og det var teorien for lys. Men nu var det altså sådan en bølgeteori, nu var det ikke partikler, nu var det de her svingende elektriske og magnetiske felter. Så rigtig sjovt, Maxwell holdt en forelæsning, hvor han sagde, det er meget sjovt, i gamle dage, der troede man, at lys var partikler, nu ved vi, at lys er bølger. Det er ikke fordi, vi egentlig præcist har lavet et opgør med den her teori, men alle dem, der troede på den, de er døde. Og sådan går det nogle gange inden for fysikken, at der er en kultur, der bæres af dem, der lever, og så dem, der er aktive i et felt, og så kan det godt skiftes ud med et andet paradigme, kan man sige. Og det er i virkeligheden ikke altid en rationel proces. Det kan også være, at det bare ikke findes længere. Men nu skal vi så lige lidt længere frem i tiden. Man havde eksperimentelt i 1800-tallet lavet de her spektrumopdelinger i forskellige farver med meget, meget stor præcision, helt i starten af 1800-tallet faktisk. Så man kunne godt meget nøje vise, hvor meget intensitet, hvor meget energi er der i det røde område af spektret, i det gule område af spektret. Og det kunne man så plotte på grafer. Og den graf, I ser, den røde graf her, det er faktisk solens spektrum. Og det, der er vist hernede af, det er virkelig de forskellige farver, men målt i det, vi kalder bølgetal, som er en talstørrelse for de forskellige farver. Så man har altså en fordeling af solens gule lys, som jo i virkeligheden består af de her forskellige farver, som tilsammen giver os en fornemmelse af gul lys. Den røde kurve, det er det rigtige solspektrum. Den gule kurve, det er en matematikformel, som blev konstrueret over 1900 af den her tyske fysiker Max Planck. Og formlen, som Max Planck lavede, og hans argumenter for, hvorfor den formel skulle være rigtig, rummede en helt ny indsigt, nemlig at lyset har ikke kun en intensitet, fordi de der elektriske og magnetiske felter, de kan være stærke eller svage. Der er en mindste styrke, de kan have. Okay.
Og han opfattede det som sådan nærmest en slags, ja, han kaldte det kvanter. Så I ved, hvis I går ned i Føtex, så kan I jo ikke købe en halv køkkenrulle eller en halv gulerod. Det kan I i Føtex i Norge, fordi de er så dyre, men i Føtex i Danmark, der kan man kun købe hele gulerod og hele agurker. Og så det er, fordi det er den mindste kvantum af en agurk, og det er en agurk, ikke også? Man kan ikke købe en tredjedel agurk. Og det samme er med lysets energi, at den mindste energimængde, man kan få af lys, eller man kan give til lys, det er sådan et kvantum. Og sådan havde det slet ikke behøvet at være. Man kunne godt have forestillet sig, at man bare kunne skrue en lille smule op og få en lille smule energi fra lyset, eller en lille smule mindre energi fra lyset. Ligesom jeg kan bevæge mig lidt langsommere eller meget hurtigere. Ikke? Men Plancks teori siger, at der findes en energimængde i lyset, ikke som er den totale energi, men at størrelsen af de pakker, som man får lys i, og de pakkers energi, det er en konstant, den kalder vi Plancks konstant. Det kunne han jo ikke kalde den. Men vi kalder den Plancks konstant gange frekvensen af lyset. Så det vil sige, at det hurtigt svingende lys har højere energi end det langsomt svingende lys. Og det giver så den her gule formel, og den gule formel var fysikerne selvfølgelig rigtig glade for. Den formel fortæller os, hvorfor når I sidder og kigger på en kakkelovn om aftenen, at når den er rigtig, rigtig varm, så er den nærmest hvidglødende. Når den så køler ned, så skifter farven mod gul. Og til sidst over i det røde område. Og det er fordi, der bliver mindre og mindre energi, og det flytter faktisk farvespektret mod de lavere frekvenser, som er hernede. Og de lavere frekvenser, det er så de røde farver. Så et fænomen, som man stenaldermennesket sikkert har siddet og tænkt på, hvorfor bliver det rødere, når det bliver koldt, hvis han har tænkt sådan, eller hun har tænkt sådan, det er faktisk svaret på i Plancks formel her. Der er en ting mere, I også tydeligt kan se heroppe, det er, at den røde kugle ligger ikke lige oven i det gule. Og det er fordi, der er selvfølgelig særligt stof i solens atmosfære, som har nogle særlige karakteristiske strålingsegenskaber. Og der er også noget med jordens atmosfære, som lyset skal ind igennem, før vi kan se det. Så der er nogle linjer, for eksempel er der nogle dyk her rundt omkring, og de dyk, det svarer til, at der mangler noget lys. Jeg skal også lige sige, at Einstein var jo også aktiv på den her tid, og mens Planck var meget forsigtig og faktisk ikke troede, at der rigtig var pakker i lyset, han troede mere, det var sådan, at når man kom af med lys, eller man fik noget lysenergi, så foregik det i den her enhed. Så var Einstein meget mere brutal og sagde, at der findes en lyspartikel. Den lyspartikel har den her energi. I dag kalder vi den fotoner. Men Einstein havde også sådan en, skal vi sige, en intellektuel bekymring over den her, fordi han troede også på Maxwells bølgeteori. Og det vil sige, en, så troede han på, at lys var en bølge, der udbredte sig gennem rummet, ligesom Maxwell siger, som er lidt over det hele tiden, fordi bølger er jo over det hele tiden. Men hvis man så kun er en pakke i den der stråling, hvor er den så henne? Og hvis jeg nu detekterer den, for eksempel den her lille detektor, som jeg har malet gul der, den siger klik her, absorberer jeg den her energimængde. Hvordan kunne de elektriske magnetfelter i resten af rummet, så nu skulle de pludselig være nul? Fordi nu er der ikke mere energi tilbage. Og det var Einstein bekymret for, det skriver han i 1905. Fin teori, men jeg kan ikke lide, at den her bølge så abrupt forsvinder. Og den bekymring, den vil I se, at den tager Einstein med sig ind faktisk i de næste 50 års fysik, som en bekymring over også kvantefysikken. Nå, men nu skal jeg lige vende tilbage til de her striber her. Hvis man kigger på solens spektre, eller faktisk på rigtig mange naturlige lyskilder, så er der den her brede farvefordeling af alle farver, og så er der sådan nogle mørke striber indimellem. Og de skyldes, at lyset måske nok oprindeligt har en fuld farvefordeling, så når den lyser igennem en gas af en eller anden slags, så bliver der absorberet noget lys. Og det bliver ikke absorberet lige meget ved alle farver, der er nogle helt bestemte farver, der bliver absorberet. Her har jeg taget hele solens spektrum og foldet det ud fra rødt helt over til det blålige område, og man kan måske lige se 20-30 striber her. Der er 10.000 striber i det her spektrum, og det er rigtig sjove ved det her spektrum her, det er, at alle de striber, man ser i solens spektrum, kan man jo i princippet gå ned i laboratoriet og se, om man har nogle lyskilder, der lyser ved præcis den samme farve eller ej. Og hvis nu man har lyskilder, der lyser eller absorberer ved præcis de samme farver, så har man egentlig opdaget eller godt gjort, at det stof også findes op i solen. Så for eksempel de der orange striber, I kan se her, de har præcis den samme farve, som det orange lys, der er i lamperne over motorvejene. Og det er fordi, i lamperne over motorvejen, der er der natrium. Og natriumgassen, når den varmes op, så lyser den gul på den der måde. Der. Hvis I kaster køkkensalt ind i et stearinlys, så kommer der sådan nogle små gule flammer i den her farve her. Og det er ikke bare sådan, at man siger, at det er orange, det er også orange, det er nok det samme. Det er selvfølgelig, at med flere cifres nøjagtighed, er det præcis de farver, som man ser i det her spektrum her. Og så det har man gjort for alle de linjer, der er i solens spektrum. Altså man kan simpelthen se, hvor meget magnesium, aluminium, jern, guld og sølv, hov, hvad skete der, er der i solens atmosfære. Og det er sjovt nok, det er faktisk den samme brøkdel, der er i en skovlfuld sol, som der er i en skovlfuld jord.
Og det er også derfor, astronomerne er meget sikre på, at solen og jorden de er dannet ud af den samme stofmængde, hvor noget trak sig sammen og blev til solen, og noget blev til vores planet. Man har lært som astronomer, og jeg kan helt forfalde til at snakke om det, for jeg synes, det er så fantastisk, at man kigger på en prik, en stjerne, der tilfældigt sted på himlen, og så kigger man på farvefordelingen, og så kan man sige, hvad for nogle atomer der er i den der stjerne. Det er helt vildt. Så hvad hedder det lysspektre, som jeg skriver her? De er atomernes fingeraftryk, så man kan simpelthen på alle stjerner se, hvad de er lavet af. Helium hedder helium. Den er opkaldt efter helios, som er solen på græsk, fordi man opdagede nogle striber i det her spektrum, som man aldrig har set på jorden. Og man troede, det var et særligt solstof i omkring 1850'erne. Og først 10 år efter opdager man første gang gassen helium på jorden. Altså, det er lidt sjovt, at sådan nogle atomer, heliumatomer, dem så vi første gang på 160 millioner kilometers afstand, og så senere hen kunne vi så se dem her på jorden. De findes jo ikke i vores atmosfære. Det ved I, fordi hvis man giver en heliumballon til et barn, og de slipper den, så begynder de at skrige, fordi ballonen flyver. Så helium flyver ud af jordens atmosfære, men findes jo i undergrunden og dannes i undergrunden. Så fantastisk værktøj for fysikeren. Det, der er sådan lidt pinligt for fysikeren, eller i hvert fald en udfordring for fysikeren, det er, der er ikke én fysiker, der vidste, hvorfor atomerne udsendte med de der særlige farver. Der er ikke nogen, der kunne forklare, hvorfor præcis den her farve skulle være den farve, der kom fra atomer af den ene og den anden slags. Alt det stof, vi kender til, det er noget, som i princippet kan bevæge sig med alle mulige frekvenser i forhold til hinanden. Så hvorfor skulle man lige præcis være så klokkeklare om at udsende netop den farve? Med mange cifres nøjagtighed er det præcis så hurtigt, den stråling, den står og svinger. Og den person, der svarede på det, det var Niels Bohr. Okay. Og Niels Bohr var 27 år. Han var rigtig fræk, selvsikker og original, fordi han opfandt en forklaring på det her. Han opfandt en forklaring, der passede. Og så havde han sådan et par ekstra stik op i ærmen til også, at folk ikke bare grinede af det og sagde, at altså, det kan han være jo komme og sige. Så han vidste, at han gerne ville lave en teori for, hvorfor atomer, for eksempel brint lyser ved nogle helt bestemte frekvenser, eller har nogle helt bestemte bølgelængder af lyset. Og hans atommodel, det er den, som er på det her frimærke her, hvor han siger, at der er en atomkerne. Den blev opdaget i 1911 okay, af Rutherford i England, og rundt om den kredser en elektron, den blev opdaget 13 år tidligere af Thomson i England. Så det vil sige, at det er også helt ny viden om, hvilke partikler der findes i den mikroskopiske verden. Og Bohr var en af de få, som kombinerede sin viden om, hvad de der partikelfolk de gik og fandt, med de der farvespektre, som spektroskopikerne havde gået og undersøgt. Og i hvert fald så tænkte han, hvis nu jeg laver en model og siger, at et brintatom består af den positive atomkerne her, og så elektronen, der suser rundt omkring, Så kunne jeg forestille mig, at den her lille elektrisk ladede elektron, fordi den flyver og flyver og flyver rundt med en bestemt frekvens, så vil den jo stråle ud med en bestemt frekvens. Okay. Nu er det bare sådan, at den kraft, der er mellem de her partikler, det er den kraft, der minder meget om tyngdekraften. Den har samme matematiske form som tyngdekraften. Og I ved, at satellitter kan bevæge sig rundt om jorden, for eksempel, i forskellige afstande. Og afhængig af, hvilken afstand man tager, så får man forskellige frekvens. Hvis man er lige over jordoverfladen, ligesom rumstationen er, hvis I tænker, at de tit siger, nu skal ham der Andreas Mogensen ud i rummet. Han skal egentlig ikke længere væk end til Hamburg. Altså, så længere er der ikke op til den der rumstation der. Men der er sikkert sjovere på rumstationen end i Hamburg. Den flyver rundt derop. Den flyver rundt på halvanden time. Så lang tid tager det at være i det kredsløb, når man er så tæt på jordoverfladen. Mens at hvis I kommer ud i en 35.000 km afstand, så tager det et døgn. Det er sådan en rigtig smart afstand, fordi det er der, hvor alle de her satellitter sidder, som altid står samme sted på himlen, fordi de drejer rundt med samme fart, som jorden selv drejer rundt. Så jeres parabol kan bare lige kigge op på den, og så gør man det til alle tider. Og alt ind imellem, hvis I går ud til 300.000 km afstand, så er derude månen, den sidder. Og det tager en måned at komme rundt, det er derfor, det hedder måned. Så der er alle de her afstande til stede, ikke? Og i de her atomer, siger Bohr, der vil han gerne have nogle helt bestemte frekvenser. Så derfor er vi nødt til lige at fuske lidt. Og Bohr han siger, at det gør vi så. Okay. Så der er de der baner, ligesom i den klassiske fysik. Men der må jo kun være nogle bestemte nogle af dem. Og de bestemte baner, det er så nogle, vi lige skal få fusket til at være de rigtige steder. Sådan vi får det, man ser eksperimentelt. Okay. Og hans påstand er, at rundt om brintatomets kerne, altså protonen, som den også hedder, der må elektronen suges i bane nummer 1, eller i nummer 2, eller nummer 3, men alt indimellem det er forbudt land. Altså fuldstændig skørt. Fordi hvorfor skulle det være forbudt land? Og så springer elektronen en gang imellem fra en af de her baner til en af de andre baner. Okay.
Det er bare en påstand af Niels Bohr, 1913. Men det skal være sådan, fordi det nu kun er bestemte baner. Ja, så hvis man springer fra den her høje bane ind til en lavere bane, så bliver der noget energi til overs. Og det er lige præcis den energimængde, der bliver udsendt som lys. Okay. Så man har altså en mulighed for at springe fra nummer 2 til nummer 1, og det giver én farve. Man kan også springe fra nummer 3 til nummer 2, eller nummer 3 til nummer 1, og det giver to andre farver. Og alle de farver, man ser i det her spektrum her, de svarer til spring imellem de her baner. Så det lyder meget fornuftigt, og det lyder også, når man regner lidt baglæns for at få det til at gå op. Det har Bohr sikkert også gjort. Men det er jo et fantastisk frækt at sige, at i den her særlige mekanik i den mikroskopiske verden, der er ligesom, der lagt skinner ud i rummet omkring atomkernen, og det er kun der, man må være. Men ikke desto mindre, så er det, han sagde. Og jeg sagde, han havde et trick op i ærmen, og han havde også et trick op i ærmen. Fordi når man laver sådan noget ny fysik, så skal man jo tænke nyt på alle mulige måder. Men han opfandt ligesom et nyt princip for, hvad man laver fysik. Det hedder korrespondensprincippet. Så det Bohr, han sagde, det var, det her er skørt. Men hvis nu banerne bliver rigtig store, så bør det ligne den klassiske fysik. Fordi store baner, dem kender vi jo fra den klassiske fysik. Og de store baner, der skulle den her spring, det vil sige den strålingsfrekvens, der kommer ud, der skulle det svare til omløbsfrekvensen. Fordi i den store verden, der er det altså sådan, at når en ladning bevæger sig rundt, så er det den frekvens, den stråler med. Og det princip, det gav ham en formel, der skulle være gyldig for de store baner. Den formel er tilfældigvis god hele vejen ind. Så Bohr havde en matematikformel, der fortalte præcis, hvor de her frekvenser de skulle være. Præcis med 5 cifres præcision. Okay. Og efter et par år, der sammen med en tysk fysiker Sommerfeldt, brugte Bohrs princip og indførte lidt af Einsteins relativitetsteori, så havde man pludselig en formel, der var præcis med 7 cifres nøjagtighed. Det har man aldrig nogensinde haft før i fysikkens verden. Enten havde man ikke haft, formler, der var så præcise, eller også havde man ikke haft målinger, der var så præcise. Men lige præcis det at måle frekvens af lys, det er noget, som vi er rigtig, rigtig gode til. Så det er en fantastisk teori, men baseret på rene påstande. Det var ikke udledt fra kendt fysik, det var tværtimod udledt i modstrid med kendt fysik. Og i et af Bohrs berømte foredrag, som han holdt i Videnskabernes Selskab, der slutter han med at sige, jeg håber, jeg har bibragt jer en opfattelse af den store konflikt, der er mellem det her og den klassiske fysiks verdensbillede. Jeg håber ved at påpege den konflikt, at jeg kan bidrage til, han formulerer sig altid meget omstændigt, at jeg kan bidrage til, at vi får udviklet en bedre forståelse af de her fænomener. Og den bedre forståelse kommer også, og det var ikke så nemt at udvikle den bedre forståelse. Så fantastisk, men noget shaky grundlag for en ny teori for hvordan stof kan være bygget op. Den mikroskopiske verden, den er godt nok bitter, som jeg lige har skrevet her på jysk. Et brintatom, det vejer 0, så kommer der 27 nuller, så kommer der et ettal helt derude for enden. Hvis man tager jorden, så vejer den 6×10^24 kilogram. Så det er sådan, hvad kan jeg sige, mennesket er sådan cirka lige midt imellem atomers størrelse og solsystemets størrelse. Jeg er sådan cirka en meter på tværs, jeg er cirka en milliard gange større end et atom, og jeg er cirka en milliard gange mindre end afstanden op til solen. Så vi er sådan det der ingenmandsland midt imellem atomerne og universet. Og så er det i øvrigt den samme type kraft, der gør, at man bevæger sig i de her baner, herinde i lille atomsolsystem og herude i det store solsystem. Men så med den lille forskel, at ude i det store atomsolsystem, der er det rigtige solsystem, der må man bevæge sig i alle afstande. Og planeterne ligger jo ved alle afstande og har forskellige omløbsfrekvenser. Mens Bohrs påstand siger, at nede i atomen, der er der altså kun nogle helt bestemte baner. Så det kalder vi også kvantisering. Så på samme måde som Planck havde sagt, at lysets energi kun kommer i bestemte værdier, så har Bohr nu overført det til, at i atomernes verden, der er bevægelsesenergi også noget, der kun kan have helt bestemte værdier. Så det er sådan meget underligt. Man kan ikke bare sparke til en elektron og få den til at bevæge sig lidt hurtigere i atomet. Man kan kun sparke godt nok til den, til den kommer op i den næste bane, og så skal den have den energi, når den bevæger sig til. Så det minder sådan lidt om, ligesom når man bygger med Lego, der kan man jo heller ikke bygge en halv Lego-klods ovenpå. Så man har den her underliggende, grundlæggende, sammensatte struktur, og allerede ikke, de græske filosofer havde jo også en udelelighed bygget ind i og opfandt ordet atom, som betyder udeleligt, fordi det er ligesom den mindste enhed. Men altså, det er ikke kun massen og stoffet, det er faktisk også den bevægelse, som stoffet kan udføre, som også er kvantiseret og kommer i bestemte værdier. Meget, meget fantastisk verden. Og meget af det her er ikke forkert, så jeg startede med at sige, noget af det her er forkert. Men det er ikke, fordi jeg står og bruger jeres tid på at fortælle noget, der er forkert. Men nu får vi lige om lidt en rettelse til det.
Niels Bohr blev jo en stor og berømt fysiker, man byggede på at tænke, at han var 27 år. Nu er han så lige kommet op først i 30'erne, så bygger man et helt institut til ham. Det hed ikke Niels Bohr Instituttet dengang, men det kom til at hedde Niels Bohr Instituttet kort derefter. Og han fik Nobelprisen i 22, Einstein fik den for 21, men fik den også i 22, og Max Planck fik den i 1919. Og i dag er det sjovt som fysiker at tænke på, at de havde faktisk 10 og 15 og 20 år tidligere revolutioneret verden, og så gik det alligevel så lang tid, før de fik Nobelprisen. Og det var faktisk, fordi det var ikke alle fysikere, der troede, det var helt rigtigt. Altså, og det var især svenskerne, og det er jo dem, der giver Nobelprisen. De troede heller ikke på det. Så derfor så var der faktisk en vis forsinkelse, før det her det blev rigtig anerkendt, som det, som vi i dag anser for en af de allerstørste bygninger i fysikken. Men det tog lige et par årtier, før den sådan ligesom kom igennem. Anyway, Bohr var bare en stor kendis hele sit liv. Han fik Nobelprisen i fysik i 22, og i dag er han sådan en kendt her. Det er danske frimærker og pengesedler og udenlandske frimærker. Han var også en kendis. Han boede ude i æresboligen ude på Carlsberg, og dronning Elisabeth besøgte ham. Louis Armstrong besøgte ham. Når kendte folk var i byen, så mødte de kongen, og så mødte de Bohr. Så det har været lidt sjovt. Nå, før jeg kommer over til at fortælle om den nye fysik, så vil jeg lige fortælle, at det der med kvantiseringen af energiniveauen, det holder også i dag. Det er rigtigt, at når man har et atom, så kan det have nogle bestemte energier, og det er fordi, det skifter mellem de energier, der bliver udsendt og absorberet lys af helt bestemte farver. Og det har vi faktisk så stor tiltro til, at man allerede i 20'erne blev enige om, at man ville definere tid ud fra atomure. Fordi når jeg har en helt bestemt frekvens af lyset, det vil sige et helt antal svingninger per sekund, så kan man også definere det antal svingninger, der skal til, for at det er et sekund, og sige, at det er sekundet. Så et sekund, det er 9.192.631.770 svingninger af den stråling, der præcis går mellem to tilstande i cesiumatomen. Okay. Så det er definitionen på et sekund, det vil sige, det har det været indtil for nylig. Nu har man lige lavet hele enhedssystemet om, men det er stadigvæk atomure, man bruger til at definere det. Og det er altså også den præcision, der skal til, for at vores GPS-systemer virker. Det er satellitter, der sidder ude i rummet og skal være synkroniseret med hinanden og skal sende signaler ned, så vi kan måle præcis, hvor vi er i forhold til de her satellitter. Når man skal have sådan et atom, og man skal måle dets frekvens, så er det sådan, at atomer, ligesom alt andet stof, bare falder sin vej. Så jeg kan ikke måle ret længe på det, uden at det er faldet ud af bunden af mit apparat. Så kan jeg prøve på at holde på de her atomer, så ikke de falder ud af apparatet. Men så kan jeg sagtens komme til at forstyrre det der tal. Så hvis man nu vil definere et sekund meget præcist, så er det jo det uforstyrrede atom, der har den frekvens. Et forstyrret atom kunne jo godt have lidt højere frekvens, fordi der er nogen, der forstyrrer det. Så hvordan kan man komme udenom det? Og det gør de blandt andet i det her franske fly Zero G. Jeg vil ikke anbefale, at I køber billet til det her fly, fordi det er et fly, der flyver frit fald. Okay. Så piloterne, de har sådan en lille bold inde i en kurv ude i cockpittet, og så kan de flyve flyet, sådan at bolden den ikke rører siderne i kurven. Okay. Så de kan sætte den i en kastbane, ligesom hvis man kaster en sten, og så beskriver flyet simpelthen sådan det, der hedder en kastparabel. Det betyder, at man er vægtløs omme bag i, så her hænger fysikerne, min gode ven og kollega Christophe Salomon, som er oppe at flyve med sit cesiumapparat, og så kan han faktisk i 20 sekunder frit fald, de falder 1,5 kilometer med flyet, der kan han se på en gassky, uden han skal holde på den. Det er ikke fordi, den ikke falder, den falder bestemt, men han falder jo selv med, og hele apparatet falder med, så han kan måle på de her atomer i al den her tid. Første gang Christophe gjorde det her, der blev han syg, altså luftsyg, efter første dyk, og så lavede de 30, for det gør de altid. Bare for, at man skal blive ordentlig luftsyg. Og så, men altså, jeg besøgte ham en gang, hvor han havde været op, det var 7. gang, og der havde han faktisk kunne klare alle 30 første gang, uden at blive syg. Så lidt heldemodig skal det også til for at være eksperimental fysiker i hvert fald. I dag fanger vi også atomer. Man kan også godt fange dem på noget, hvor man ikke må styre dem alt for meget. Og Dave Weinland her, som fik Nobelprisen i 2012, han målte på individuelle, det vil sige enkelte atomer. Og han havde faktisk også et lille atom. Han ville ikke bruge det som ur, så det er ikke så meget en standard, men han ville bare vise, hvordan han kan forstyrre et urs gang. Og en af de ting, der gør, at ur kan gå forskelligt, det er Einsteins relativitetsteori. Så hvis man bevæger noget meget hurtigt, så går tiden anderledes. Men det er faktisk også sådan, at hvis man løfter en ting op, så på grund af tyngdekraften, så vil uret også gå hurtigere, end hvis det er lavere nede. Det er jo en lille bitte forskel. Det er ikke sådan, at man tænker, uha, jeg bliver godt nok gammel. Det er fordi, jeg altid mig, der sover i den øverste køje. Men man bliver faktisk lidt ældre, hvis man altid sover i den øverste køje. Ude på 17. cifre, hvis man løfter sig en meter. Okay, så fremover, der, hvis I sover på gulvet om natten, så kan I lige spare et nanosekund der på en livstid.
Men Wilden, han kunne altså løfte hele sit apparat en halv meter med en dundkraft, og så målte han den frekvens, som hans atomer udsendte lys ved, og da han så løftede det med dundkraften, så ændrede frekvensen sig ud på det 17. cifre. Okay. Men han kan altså måle med 17 cifre og nøjagtighed, og så kunne han jo altså også godt se, at der var det her. Det svarer jo til et eller andet et sekund i hele universets levetid. Eller sådan noget, ikke? Så det er jo et ret fantastisk forsøg. Lige i år blev det annonceret af en af hans kollegaer ved samme institut i USA, Yun Ye, fantastisk sympatisk forsker og god kollega, at han kan nu måle den samme forskel i, hvor hurtigt uger går, når man bare løfter sit atom en femtedel af en millimeter. Det her begynder at stille fundamentale spørgsmål til, hvad tid overhovedet er for noget, fordi at de atomure, vi bruger til at styre vores GPS med, ved vi præcis, hvor højt de er i forhold til jordens overflade inden for 0,2 millimeter. Det gør vi selvfølgelig ikke. Så i dag er vores målepræcision så stor, så vi kan se nogle spændende udfordringer med det her i hvert fald. Nå, men nu er jeg tilbage til Bohrs atommodel, fordi Bohr havde lavet den her fantastiske teori for brint. Den virkede fuldstændig utroligt. Han satte en horde af unge medarbejdere i gang med at regne på de andre atomer. Og hvis man kigger på Bohrs arbejde fra den tid, så kan man se meget fantasifulde billeder af, hvordan de andre atomer... Forskellen på atomer, det er i virkeligheden, hvor stor en ladning er der inde i kernen, og hvor mange elektroner er der rundt om de her atomer. Så har I heliumatom, så har det 2 elektroner. Så har I lithiumatom, så har det 3 elektroner. Så hele det her periodiske system, som vi kalder det, de adskiller sig ved, at alle sammen har 1 elektron mere end det foregående atom i den her lange række af atomer, vi kender i dag. Og det bliver super svært at regne ud, hvad baner de har, fordi hvis I har 2 elektroner, så frastøder de hinanden, samtidig med at de bliver tiltrukket af atomkernen. Så de baner er svære at beregne, og det vidste selvfølgelig godt, og derfor kunne det ikke blive præcis regning, men den var ikke kun upræcist, det var katastrofalt upræcist. Så mens at hans brintatom var præcis med mange cifres nøjagtighed, så helium, det var 15% ved siden af. Og det blev aldrig bedre end 15% ved siden af. Og det blev lige så stille klart, at måske var den her teori bare et mellemtrin på vejen mod en rigtigere teori. Og en fransk fysiker, Louis de Broglie, han foreslog, at måske skulle vi forstå Bohrs baner, ikke bogstaveligt som noget, der kører rundt i baner, men noget andet, der måske definerer noget specielt ved de her baner. Og han foreslog, at måske var det en bølge, og måske det, der gjorde, at en bane lige præcis fungerede, men ikke baner ind imellem, det var, at den her bølge, den skulle bide sig selv i halen. Altså, også lidt skørt. Ikke? Altså det, man kunne jo godt forestille sig, at den lille cirkel, der er kun plads til, at den kunne vikle sig én gang, så kunne den vikle sig 2 gange, så kunne den vikle sig 3 gange, hernede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gange kørte den rundt, op og ned, som sådan en krøllet elastik. Så det brød, han sagde, måske skal vi tænke på, at det ikke er bare en partikel, men måske et bølgefænomen. Okay. Og det er jo ikke særlig teoretisk, anden at det er en sjov teoretisk tanke, men man kunne prøve på at studere, hvad ved vi om bølger? Og han, der gjorde det, han hed Erwin Schrödinger. Ham ser I billedet af her. Og Erwin Schrödinger, han satte sig for at lave en matematikligning, der beskriver bølger. Og bølger er jo ikke noget, fysikerne ikke kendte til, fordi man kendte jo til vandbølger, man kendte til Maxwells elektriske bølger, og man kendte til lydbølger. Når jeg står og taler her, er det trykbølger i rummet, der gør, at I kan høre, hvad jeg siger. Og det vidste man udmærket godt for 100 år siden. Og man vidste også godt, hvilke matematikformler, der beskriver bølger. Så Schrödinger, han skulle sådan set bare prøve, om han kunne finde en af de der kendte ligninger for bølger, og så se, om han kunne få Bohrs teori til at gå op. Så nu kommer, jeg varmer altid lige op, når jeg skal vise en lang formel. Men jeg elsker den her formel her. Det er verdens smukkeste formel. Jeg kan godt love jer, at jeg kan den udenad, fordi det kan vi alle sammen, så er den heller ikke sværere. Det her, det er Schrödingers ligning, og det er jo ikke en matematiktime, det her. Så jeg vil ikke stå og fortælle, hvad den gør, de elementer, der står i den her ligning her. Det er en ligning, der fortæller, hvordan ting varierer som funktion af tid, det er det lille t, der står, og så hvordan den varierer som funktion af stedet, og det er det lille r med en pil på, de forskellige steder i rummet. Og det der bølger, ja, det ved vi faktisk ikke, men vi kan da regne ud, hvad talværdierne er, og her er der et billede af forskellige af de der bølgemønstre, man kan få, når den her bølge står og skulper. Og den her bølgeligning ser ikke meget anderledes ud, end hvis jeg havde kastet en sten i en sø og spurgt, hvordan vandoverfladen ser ud bagefter. Der får man også en matematikløsning, nemlig vandet, der står bølger, som I kan se på det her billede her. Og det er da et svært fænomen, fordi det er jo både tidsafhængigt og stedafhængigt. Så det er da noget svært matematik, der beskriver et bølgefænomen. Og det er det lige præcis. Det er så svært matematik, der beskriver et bølgefænomen.
Så det er ikke det brøjse elastik, det er mere sådan, ligesom vandbølger, når man kaster en sten i vandet. I kan jo se de her smukke ringmønster, det ligner lige præcis det, man får, når man kaster en sten i noget vand. Men man kunne også godt forestille sig nogle andre flotte mønstre, og det her, det er løsningerne til den her ligning her. Det, der måske er lidt sjovt, det er, at man kan sådan sammenligne dem. Så her har jeg et radarbillede af en guitar, som spiller en dyb tone, hvor man så med en politiradar har målt, hvor hurtigt bevæger overfladen af gitaren sig. Okay. Og I kan se, at den bevæger sig i de her to store områder, faktisk ud af takt med hinanden, ud af ind. Og hvis jeg spiller en lys tone, så får I det her område, eller det her billede af gitaren, hvor der er seks områder, der bevæger sig i forhold til hinanden. Det her, det er den dybe tone, kan I nok forestille jer på gitaren. Det her, det er den mere lys tone på gitaren. Og hvis jeg lige kigger over i atomløsningerne, jamen, så er der også en løsning til Schrödingers bølge, nemlig to områder, ligesom hernede. Og her var der seks, og her er der faktisk også seks områder. Så det er ikke mere mærkeligt, end at bølger altid gør sådan noget. Hvor mange bølger er der på en streng? Hvor mange bølger er der på en trommeskind, når man slår på trommeskind? Eller hvor mange bølger er der på en guitar? Det plejer vi måske ikke lige at se. Så ikke alene har vi bølgerløsninger, der faktisk ligner det, man ser i den klassiske verden. Men man har også en anden ting, som er super vigtig, og det er jeg sikker på, at det Bøje har tænkt på. Det, der er helt karakteristisk ved en guitar, det er, at når I spiller den streng, så spiller den en bestemt tone. Altså en bestemt frekvens. Og den svarer til det billede her. Og hvis I spiller en anden streng, der er stemt på en anden måde, så spiller den en anden tone. Og det er jo præcis det, som vi søgte at få med atomerne. Vi søgte at forklare, hvorfor de lyser med nogle bestemte frekvenser. Det er så ikke lydtoner, men det er lysfarver i stedet for. Men det er stadigvæk det der særlige valg. Og bølger gør bare det, at de vælger sådan nogle særlige valg. Vi har de der resonanser, eller specielle toner af gitaren og violinstrenge og alle musikinstrumenter i virkeligheden, som spiller bestemte toner, det er fordi, det er lydbølger og det er bevægelse af instrumentet selv. Så det er rigtig flot. Men hvad betyder bølgefunktionen? Ja, det har ikke meget at gøre med John Travolta, men det har lidt mere at gøre med Olivia Newton-John, fordi hendes bedste far var en tysk fysiker, der hed Max Born. Og det er faktisk rigtigt. Og Max Born, han løste Schrödingers ligning, ikke for de der små knallinger af nogle elektroner, der suser rundt inde i atomet. Men han sagde, hvad nu hvis jeg i stedet for har en elektron, der bliver skudt hen imod sådan et atom? Fordi så ved vi fra den klassiske fysik, at når planeter eller kometer for eksempel farer hen imod, for eksempel ind imod solen, så laver de bestemte baner omkring solen, og så flyver de væk igen. De flyver jo ikke bare lige ud, fordi de mærker jo tyngdekraften. Og de her elektriske ladepartikler, de mærker jo også en kraft, når de flyver forbi hinanden. Så Born han sagde, at det kunne egentlig være sjovt at bruge kvantemekanikformen til at se, hvilken fordeling får de i rummet, hvis jeg skyder dem ind imod sådan et atom. Og det kunne han regne ud ved hjælp af Schrödingers ligning, der kunne han løse de der bølger, hvordan bølgerne så ud. Man kunne også løse det samme problem med klassisk fysik. Og der får man en vinkelfordeling. Og de to fordelinger passede præcist oven i hinanden, hvis man fortolker bølgefunktionen, som om det er sandsynlighedsfordelingen for, hvor partiklen er. Okay, så kommer jeg ind med en bestemt planet eller en komet, så får jeg jo ikke en fordeling ud. Den flyver et bestemt sted hen. Men hvis jeg flyver ind lidt ved siden af, så flyver den ud i en anden vinkel, og en tredje vinkel, og en fjerde vinkel. Og den fordeling, det er den samme som den fordeling, som de her bølgefunktioner viser. Så Born han lavede det, vi kalder sandsynlighedsfortolkning af, at bølgefunktion, det er i virkeligheden en matematikfunktion, hvis værdi fortæller, hvor sandsynligt er det, at den her partikel er et bestemt sted. Så her er nogle eksperimenter, hvor man har skudt elektroner ind imod en skærm med et lille hul i. Og hvis det nu havde været klassisk kavl, jeg skød igen min skærm med et lille hul i, så er der bare kommet en rund plamage hen på væggen. Men fordi det er et bølgefænomen, så sker der det, der sker ved bølger. Og det, der blandt andet sker ved bølger, det er ligesom de her ringbølger, når jeg kaster en sten i en sø. Så kvantemekanikkens forudsigelse, det er faktisk, at når der kommer en bølge ud igennem sådan et hul, så opstår det her fænomen, der hedder diffraktion, at man får de her ringmønstre. Og det her, det er det rigtige mønster, som man ser eksperimentelt i sådan et forsøg. Okay. Det er jo mange, mange milliarder elektroner, der hver især fører til en lille hvid prik på den her skærm. Og det er tilsammen, at de danner det her mønster. Der er ingen, der rigtig ved, hvad den enkelte elektron gør, men tilsammen danner de det mønster, som er det samme, som vi regner ud, når vi regner den der matematikfunktion ud. Her har man gjort det samme for små 25 år siden, hvor man har skudt atomer ind og splittet dem op i to stråler af atomer. Hvis det havde været lys, så ville de godt kunne lave det, der hedder interferens. Det vil sige, at der kunne komme nogle striber, fordi lysbølgerne ville kunne forstærke og slukke hinanden forskellige steder i rummet. Det kan atombølge også, fordi de løser også Schrödingers ligning. Så herover til højre, der ser I, hvordan antallet af partikler, der rammer skærmen, det går op og ned og op og ned, når I kigger op og ned af den her skærm. Det er præcis lige øjet, det som forudsiges af kvantemekanikkens bølgefunktion. I det her tilfælde er det altså hele atomer, som er beskrevet ved den her teori.
Og selv kæmpe store molekyler, de her kulstof-60-molekyler, som de hedder, når de bliver skudt ind i sådan et apparat, så danner de også de her stribemønstre. Så det vil sige, det er alle sammen fysikpartikler, som skal beskrives med den her bølgematematik. Og bølgematematikken, den siger, jamen så når du har bølger, så kan bølgerne forstærke hinanden og slukke hinanden, så derfor forventer vi at se de her striber, og det er det, man ser. Okay, så det er også en forudsigelse, som bliver bekræftet af kvantemekanikken. Vi har faktisk aldrig lavet et forsøg, hvor kvantemekanikken viser at give den forkerte forudsigelse. Vi har nogle gange ikke taget alle effekter med, og så hvis der er en uoverensstemmelse, så siger vi, det er fordi, vi glemte den kraft, eller vi glemte at tage hensyn til det og det. Men der er ikke en uoverensstemmelse derude, som vi går og gemmer på, for eksempel. Det, der er et spændende spørgsmål her, det er selvfølgelig, hvad så den elektron, der nu giver en prik på skærmen der? Var den en bølge, indtil den blev detekteret? Og I kan huske Einsteins kvababbelse i 1905 over den her lyspartikel, som var en bølge, indtil den pludselig blev set et bestemt sted. Her har Einstein præcis det samme problem, at alle de her partikler, de beskrives med bølger og Schrödingers ligning. Den eneste ligning, vi har for dem, det er en bølgeligning. Og så ender det med at blive til en prik, hvor det faktisk er en partikel, men var den undervejs fordelt ud over det hele som en bølge, eller hvordan skal vi forstå den her bølgefunktion altså som fysisk fænomen? Og det har jeg forsøgt lige at illustrere her. Så det, som Born han lærte os, her Born blev lidt ældre, det er, at hvis jeg laver rigtig, rigtig mange forsøg, så får jeg en fordeling, der ligner den her bølge. Nu har jeg bare lige selv tegnet sådan en matematikfunktion, der kunne være sådan en bølgefunktion, og nu laver jeg en ordentlig masse forsøg, og så tæller jeg, hvor mange gange ser jeg partiklen forskellige steder, og så retter det sig ind efter den her fordeling. Men hvad skete der med den enkelte partikel? Lå den der i forvejen, før jeg kiggede, eller valgte den at ligge der, fordi jeg kiggede, eller lå den at fløje rundt på en eller anden særlig måde? Og det alle har lov til at have gæt på, hvad det er, der sker, fordi der er ingen, der ved, hvad det er, der sker i den her mikroskopiske verden. Einstein, han forestillede sig måske i en overgang, at der var jo tale om rigtige partikler. Vi vidste bare ikke, hvor de var, og den her sandsynlighedsfordeling, det var bare et udtryk for, at vi ikke vidste præcis, hvor den var. Det kunne være, det var fordi, den lå bevæget sig rundt. Nu har jeg lavet en lille animation her, hvor den mest er der, hvor hvis jeg lige vælger at kigge på et bestemt tidspunkt, så passer det med den her kurve her. Og nu valgte jeg så at kigge lige her, og det havde så også en sandsynlighed. Men det kunne jo godt være, det var det, der skete i den mikroskopiske verden. Lidt ligesom når I rafler med en terning, så har vi også en mulighed eller en sandsynlighed for, at det kan give alt fra 1 til 6. Jeg aner ikke, hvad der er, der vender op, når jeg løfter raflebægeret. Så der er en sandsynlighed på en sjettedel for alle udfald, men når jeg løfter raflebægeret, så ser jeg, hvad det var. Så det var 4. Okay. Og så kaster jeg den igen, og så næste gang, så ser jeg noget andet. Og lidt sådan forestillede Einstein, at det måske kunne være med de her Born-sandsynligheder. Og så har vi selvfølgelig Schrödinger. Han har jo så selv lavet bølgeligningen, så han var i hvert fald i starten meget opsat af, at elektronen var selvfølgelig en bølge, en fysisk bølge, ligesom en vandbølge. Men Schrödingers problem var så selvfølgelig at forstå, hvorfor får jeg så en enkelt prik på skærmen? Hvordan kan bølgen i et enkelt eksperiment blive til en enkelt prik, til synlædende et tilfældigt sted? Ja, der må jo så ske et eller andet med, at den der bølge, den pludselig kollapser, altså den bliver pludselig meget lokaliseret et eller andet bestemt sted, det er så det, vi kalder partiklen. Så derfor har man indført det her ord, der hedder kollaps af bølgefunktionen, hvor Schrödinger i starten mente, måske er det bare en mekanisme, der får bølgefunktionen til at kollapse et eller andet sted, fordi vi vekselvirker med partiklen, når vi måler på den. Men det var det, som de der gutter der, de havde. Nu kan vi sådan lige, hvad hedder det, have en lille quiz her. Hvad tror I, Bohr han mente? Okay. Eller kom til at mene, fordi vi er nu i midt 20'erne, og Bohr har ikke rigtig været aktiv i det her felt. Det er jo de nye fysikere. Men tror I, Bohr han troede, at elektronen var en partikel? Tror I, Bohr han troede, at elektronen var en bølge? Tror I, Bohr han troede, at elektronen var både en partikel og en bølge? Eller tror I, Bohr han mente, at elektronen var hverken en partikel eller en bølge? Er det ikke en god quiz? Jeg tror ikke, vi behøver ikke at stemme om det, fordi det bliver bare træls. Så jeg tror bare, jeg går videre. Det er altid lidt farligt at sige, hvad Bohr han troede, fordi han er her jo ikke. Så jeg skal ikke præcis sige, hvad han tror, men jeg tror i hvert fald, at han senere med tiden udviklede en klar præference for at sige, at elektronen er hverken en partikel eller en bølge. Fordi Bohr han valgte det absolut suverænt mest abstrakte svar på det her spørgsmål her. Og det var, at han slet ikke ville tale om partiklens egen natur. Han sagde, at det eneste, der findes for mig, det er de eksperimenter, jeg laver, og de resultater, jeg får. Så en virkelig beskrivelse af, hvad der virkelig foregår, det her vil ikke engang gavne mig, det kan jeg ikke bruge til noget som helst. Jeg skal kun beskrive, hvordan jeg laver mit forsøg, og så skal jeg kunne beskrive, hvilke data, jeg får. Så for ham, der er bølgebeskrivelsen, det er noget, vi bruger, når vi løser Schrödingers ligning for elektronens bevægelse,
og vi bruger også partikelbeskrivelsen, når vi har dens detektion, men det er ikke fordi, den er en bølge eller en partikel, det er bare en matematikbeskrivelse, vi bruger for at fortælle, hvordan sandsynligheden er for at detektere den, og fortælle, hvordan det kan gå til, at man så ser den et bestemt sted. Det er ikke en beskrivelse af, hvad elektronen den er eller gør, det er en beskrivelse af vores viden om systemet. Det er sådan lidt ligesom en vejrudsigt, hvor vejret i morgen findes jo heller ikke endnu, men derfor kan vi jo godt sidde og snakke om det og lave nogle forudsigelser for det. Det vil sige, og her har jeg et direkte citat fra Bohr, teorien handler om de betingelser, der definerer de mulige typer af forudsigelser vedrørende systemets fremtidige opførsel. Og som en del af den samme sætning, som er meget, meget, meget lang, så kommer han senere og fortæller, at de betingelser, de udgør et uundværligt element af beskrivelsen af et hvert fænomen, til hvilket udtrykket fysisk virkelighed på konsekvent måde kan knyttes. Nu bliver det jo en lang sætning, og jeg har snydt jer for en del af den, det skal I ikke være ked af. Men det er fysisk virkelighed for Niels Bohr. Det er ikke, hvad der sker i den fysiske verden. Fysisk virkelighed for ham, det er at forstå de betingelser, der sætter os i stand til at komme med forudsigelser. Og så tjekker vi de forudsigelser. Det klassiske apparat, det findes. Hvide prik på den fotografiske film, den findes. Men hvad elektronen var eller gjorde, det taler vi ikke om i Bohrs teori. Og han fandt ud af, at det var den mest konsistente måde, i hvert fald for ham at forstå verden. Einstein, som sidder der ved siden af, ser sådan lidt træt ud. Han forstod aldrig, hvad Bohr han mente. Nu rappler det vist for ham. Så det er Einstein ikke citeret for at have sagt om Bohr. Men der var en grundlæggende uoverensstemmelse mellem Niels Bohr og Albert Einstein, hvor Einstein var det, vi ville kalde realist. Han mente, jeg vil give min svigermors venstre arm for en teori, der handler om verden, som den er. Og ikke en teori, der kun handler om min viden om verden. Og det er jo også et super dybt spørgsmål. Det er jo et spørgsmål, der går tilbage til de græske filosofer. Altså, findes verden, eller er det kun min tankeverden om verden, der findes? Og det alle har jo tænkt over det her. Da jeg var barn, der havde vi et toilet uden vinduer. Og jeg kan da godt huske, at jeg sad som 5-6 år, der hvor jeg tænkte, jeg vidste, om verden udenfor overhovedet findes nu. Og så kigger man ud, og så var den der. Men det er for ikke sikkert, at den var der, mens døren var lukket. Og min datter, hun spurgte mig en gang, min ældste datter, da hun var 6, så sagde hun også, hvordan kan jeg vide, at jeg i virkeligheden findes som mig selv, Ida, og ikke er en gammel mand, der ligger og drømmer det her? Nej, det sagde hun ikke. Hun sagde, at det ikke er noget, jeg drømmer det hele. Og så sagde jeg, ja, og det kan være, at du er en gammel mand, der ligger og drømmer det. Og så spurgte hun aldrig mere om den slags. Så lille søster var lidt mere science-præget. Hun har så også øvet sig lidt på storesøsterens reaktionsmønster. Så på et tidspunkt, da vi diskuterede, om lyset var tændt inde i køleskabet, og lågen var lukket, så hentede hun sit kamera, og så satte hun timeren til at lade det ind. Og så kom hun bagefter og viste, at det var det så faktisk. Ikke? Så man, og på samme måde har fysikere faktisk også forsøgt, kan vi komme ind under det der? Altså er der en mulighed for at tage et billede inde i det lukkede køleskab? Og det har vi brugt rigtig meget krudt på. Og det er meget teknisk også på den måde, vi ender med det, men super dygtige fysikere, som typisk har været i opposition til Bohr, har udtænkt eksperimenter, som kunne vise, at der kunne findes en virkelig virkelighed. De har været sikre på, at kvantemekanikken ville komme til kort, når man beskrev det her fænomen, eller det her fænomen, fordi at de mærkelige forudsigelser ikke længere kunne være konsistente. Og så har dygtige eksperimentalfysikere lavet de forsøg, og så har det vist sig, at kvantemekanikken var rigtig. Altså, det var den forudsigelse, der holdt, og verden kan ikke bare... De ting, vi måler, var der ikke, før vi målte dem. Okay. Og de ting, der de talværdier, vi måler, de bliver bragt til at blive virkelige, fordi vi måler de der talværdier der. Til Einsteins mishag. Så Københavner-fortolkningen i en vis forstand, uden at det nogensinde er skrevet pænt op. Jeg har kigget, nu har jeg lige startet i en stilling på Bohr Instituttet, og jeg havde håbet på, at jeg et eller andet sted kunne finde en plakat, hvor der stod, her er Københavner-fortolkning. Den findes ikke. Men i hvert fald, så er det, hvis de spørger mig, så er det, at den her formalisme, vi bruger, repræsenterer vores viden om systemet, og der er ikke en en-til-en korrespondance mellem vores viden om et system og systemet selv. Okay. Det er, hvad jeg hævder, der er i al anden naturvidenskab. Okay. Altså alt, hvad vi har, alle formler og alle begreber, vi har, de repræsenterer noget, som er i den virkelige verden. Men lige præcis i kvantemekanikkens verden, der kan vi ikke bare sige, og det her, det er lige præcis den her egenskab. I den klassiske mekanik, der har vi noget, vi kalder stedkoordinaten for en partikel. For hver talværdi af stedkoordinaten, så er partiklen i en bestemt afstand fra det sted, hvor vi måler stedkoordinaten fra. For hver gang I specificerer, hvad en hastighed er, så har partiklen den hastighed. Men i kvantemekanikken, der kan vi ikke bare sige, at partiklen er et bestemt sted eller har en bestemt hastighed.
Og når vi bruger to beskrivelser, jamen så er det fordi, de er komplementære, som Bohr han opfandt i 1900, faktisk i 1927, at de beskriver forskellige aspekter. Hvis aspektet handler om at måle noget, der har med, som er følsomt over for den her bølgebevægelse, jamen så er det bølgebeskrivelsen, der er rigtig til at forklare vores eksperiment. Og hvis det handler om, hvor partiklen bliver detekteret, jamen så er partikelbeskrivelsen den rigtig til at forklare vores eksperiment. Men det betyder ikke, at partiklen blev en partikel eller blev en bølge. Man kan ikke være begge dele. Werner Heisenberg, som var på samme side som Bohr i den her diskussion, han formulerede det meget smukt, synes jeg. Han siger, at det abrupte kollaps af bølgefunktionen, det er en konsekvens af en overgang fra det mulige til det virkelige. Så det vil sige, at partiklen sted, hvor vi ser den, det fandtes altså ikke før. Det var en mulighed at være det sted, og når vi så kigger, så bliver det til virkelighed, det var det sted. Jeg viste jer raflebægeret før. Jeg tror, vi alle sammen kan være enige om, at hvis man ser en 4, så var der nok også en 4, selvom jeg ikke havde kigget. Men sådan er det ikke i den kvantemekaniske verden. Sådan kan det ikke være i den kvantemekaniske verden. Nå, her er lige nogle citater om kvantemekanikken. Hvis kvanteteorien er korrekt, så er det enden på fysik som videnskab, sagde Einstein. Og det var ikke for sjov. Han var simpelthen gal i skrald på kvantemekanik. Schrödinger, jeg bryder mig ikke om det. Og jeg er ked af, at jeg nogensinde har haft noget med det at gøre. Han gav ikke Nobelprisen tilbage, men han er en af de bedste fysikere selvfølgelig i århundredet. Han er også en af de bedste skribenter og en af de sjoveste at læse, fordi han er knivskarp til de ting, han ikke kan lide at formulere det på sådan en god måde. Jeg elsker det her citat, jeg elsker mange af hans citater, og jeg læste en bog af ham engang. Det var et fysikfænomen, jeg havde faktisk aldrig forstået det, før jeg læste hans måde at forklare det på. Han har været en fantastisk lærer også. Men han flyttede lige så stille sin indsats til at lave andre ting end kvantefysik, og foreslog faktisk på et tidspunkt, at liv skulle måske også beskrives på sådan en atomar eller molekylær basis. Han foreslog, at der nok skulle være sådan nogle lange molekyler, der nok skulle være sådan en kode, der kunne kode, hvad liv var. Det foreslog Schrödinger 15 år før man fandt DNA-molekylet, som meget nøje faktisk svarer til den måde, han havde tænkt, det skulle være. Så knivskarp, men han gad ikke kvantefysik længere. Bohr, de som ikke chokeres, når de første gang støder på kvantemekanikken, kan umuligt have forstået den. Okay, så nu har vi dagens første test. Det er chokeret. Okay. Så det er i hvert fald en meget mærkelig fysik, og det er ikke et afsluttet kapitel. Der er 20 skoler, der fortolker kvantemekanikken i dag, som mener vidt forskellige ting. De kan godt være rigtige, sådan set alle sammen, fordi hvis det var klart, hvis man umiddelbart kunne sige, at en var forkert, så ville den være død som skole. Men det handler meget om, skal vi sige, jeg kan bedre lide, at beskrivelsen måske skal fungere på den her måde. Det vil sige, den eneste skole, der ikke kan fungere, det er den, hvor vi faktisk tror, at partiklerne er nogle bestemte steder. Det er der ikke rigtig nogen, der tror på. Men at det, om partikler kunne være bølger, det får den konsekvens, så skal vi også være bølger, men det kan de så også godt leve med, vi kan være. Så det er, og det diskuteres, det er ikke diskuteres hele konferencer, og det har også konsekvenser for den måde, vi tænker i, hvordan vi bruger kvantemekanik, og nu vil jeg give nogle eksempler på lidt mere moderne fysik, men jeg kan også lige fra min egen verden sige, at prøv at forestille jer, at det er den her verden, hvor partikler er sådan her, at forskere skal prøve på, at vi kan bygge en teknologi, der virker pålideligt, samtidig med, at vi ikke aner, hvad partiklerne egentlig præcis er for nogen, men vi kan lave nogle forudsigelser, som er præcise, og det hele det handler om. Men det handler også om den intuition, vi har, så jeg vil da indrømme, at jeg har da tit en bølge intuition inde i hovedet, hvor jeg forestiller mig partiklerne, som om det var bølger, der smyger sig igennem landskabet. Fordi det er sådan en måde at understøtte for mig, hvor tror jeg det er, de kommer hen til sidst. Men jeg ved godt, at jeg skal passe på, og især inden for de her moderne kvanteteknologier. Nå, Schrödingers bølgeligning. Udover filosofiske kvababelser, så var det jo et fantastisk århundrede, hvor vi nu havde en teori, og den beskriver alt fysik. Så det er sådan, samtidig med Bohr og Einstein, de største kanoner, de slås om, hvad den betyder, så kan resten af fysikerne, de kan bare regne løs. Og der bliver sådan den her filosofi, shut up and calculate. Lad os nu komme ud over stepperne. Vi kan forstå alle atomers opførsel. Vi kan forstå atomkernens opførsel, for det er også kvantefysik. Selv de partikler, der udgør atomkernen, er lavet af de her kvarkpartikler, og det er alt sammen kvantemekanik, der lige er tilpasset til det nye energiniveau, på nogle nye komponenter, så at sige. Men det er alt sammen kvantemekanik. Gå i den anden retning, sammensæt atomerne i molekyler. Moderne kemi, det er også kvantefysik, fordi det er alt sammen den her mystiske bevægelse og bølgelinje, man skal løse. Faste stoffer består af atomer. Når I har elektriske ledere, så er det fordi elektronerne som bølger rejser igennem metaller, for eksempel. Så vores forståelse af verden omkring os, vores forståelse af de processer, der sker i stjerner, det er kerneprocesser, baserer sig på en detaljeret forståelse af, hvad der sker inde i de her kerner.
Vi ved, at alt det fluor, der er i vores tandpasta i dag, det kom ud 9 minutter efter den supernova-eksplosion, der blev til det stof, der senere trak sig sammen og blev til jorden og solsystemet. Så vi har alle de her ting, som er sjove at vide, og som gør, at vi tror, at vi forstår den verden, vi lever i. Og kvantefysik spiller en helt afgørende rolle, hver gang vi taler om byggestenenes adfærd. Jeg kunne godt tænke mig at slutte med to små historier. Dels et arbejde, som en af mine rigtig gode kollegaer han er involveret i, nemlig arbejde omkring antistof. Og det, jeg kan godt lige at vise eksemplet, fordi det siger også sådan lidt om det der samspil mellem lave teori og tro på sin teori, selv når det ser skørt ud, og så nogle gange have ret. Han har så ikke altid ret, så der er stadigvæk sådan brug for, at man også skal være smart. Og det er bare ham, vi kigger på lige om lidt. Schrödingers ligning står hernede. Der er ligesom to led i den her ligning, sådan det her første led, og så det her led, som i virkeligheden er den potentielle energi af partikler. Og over i den klassiske mekanik, der har en partikel energi, som er den kinetiske energi, en halv mv i anden, og den potentielle energi, v, det er hastigheden af partiklen. De to led, der står der, de koder faktisk det her udtryk for energien. Og det gjorde, at man som fysiker kunne spørge sig selv, hvad nu hvis man tog Einsteins relativitetsteori, kunne man så ikke også lave en kvanteformel, der kodede Einsteins formel for energi? Så I har sikkert alle sammen hørt om Einsteins berømte E er lige mc i anden. Det er den nemme udgave. Det er, når partikler ligger stille. Hvis de bevæger sig, så ser den lidt sværere ud. Så er det nemlig også et led, der afhænger af, hvor hurtigt de bevæger sig. Den der p-størrelse, det der hedder partiklens impuls. Så ham her, Paul Dirac, han sagde, den måde, som Schrödinger havde lavet den klassiske formel for energi om til en Schrödinger-ligning. Hvis nu jeg prøver på at lave den her formel for energi om til en Schrödinger-ligning, hvordan ser den så ud? Okay. Så den ligning, den hedder Dirac-ligningen. Og der sker en første sjov ting, når man laver den her ligning. Det er, at det er faktisk en ligning for energien gange med sig selv. Og nu kan I nok huske fra skolen, at hvis der kommer nogen og spørger, hvad det for tal, der gange med sig selv giver 49, så er det 7, fordi 7 gange 7, det er 49. Men dem, der kan huske rigtig godt efter, det vil sige, og minus 7. Fordi minus gange minus, det er plus. Så minus 7 gange minus 7, det er også 49. Og Dirac, han kunne også godt huske den regel. Han er nok også været flittig i skolen. Så når man har en formel for, hvad energien kan være, så fordi der står, hvad energien kvadreret er, så er der to løsninger. Så han fandt, der var en løsning både med positiv og negativ energi. En hver normal fysiker ville have sagt, okay, det er den, vi vil have, og den anden, det er noget, som matematikken giver, som vi bare smider væk. Men Dirac, han beholdt den. Så han sagde, at altså, partikler kan have energier, som er større end mc i anden, fordi man kan have energi, man har i hvile, og så lidt mere. Og så kan man have mindre end minus mc i anden, og alt muligt mindre hernede. Og så troede han på, at det var rigtige løsninger. Og det var så lidt underligt, for så har man alle de der negative energier. Og hvad betyder det? Jo, sagde han, man kunne for eksempel komme ind, ligesom i Bohrs atommodel, og stråle på sådan et tomt rum, og så kunne man løfte en af de her elektroner, som var hernede, op, så den blev til en elektron heroppe. Ligesom man sprang fra en lav bane til en høj bane. Her skal man bare springe helt hernede fra det her umulige tilstand op til de her rigtige tilstande. Så det man har lavet i den her proces, det er, at man har lavet lysenergi om til en elektron, der kommer flyvende, og så et hul dernede. Og sådan et hul, det er nærmest ligesom en slags partikel. Det er sådan ligesom, hvis man har en fuld biograf, og så er der et tomt sæde, og så er der en, der kommer lidt sent, og så skal han lige ind i sædet der, og så siger han, kan I ikke alle sammen lige rykke ind? Og så kan I se, hvordan hvis den første rykker ind og sætter sig på den tomme stol, så er den tomme stol pludselig kommet en tand længere ud. Det er faktisk en tomme stol, der flytter sig ud for enden af gangen, når man sådan rykker ind alle sammen. Ikke? Så det er næsten som om, det er et antimenneske, der rejser den ene vej, når de alle sammen flytter sig den anden vej. Så den her mangel på elektron, det kan bevæge sig rundt, det her hul her. Det er ligesom, når I tager shampooflasken og vender på hovedet, så stiger boblen op. Det er noget sludder. Det er jo ikke boblen, der stiger op, det er jo shampooen, der falder ned. Men det ser ud som om, det er mangel på shampoo, der stiger op, ikke også, i sådan en shampooflaske. Så det siger Dirac, det tror jeg på. Så det er jo faktisk ligesom en positiv ladet partikel, der sidder dernede. Og det er det, vi kalder antipartiklen til elektronen. Og det kunne jo alle sammen have været skørt og sjovt, men den blev faktisk opdaget i 1932 som rigtig partikel. Den findes, den her partikel her, positronen hedder den. Og alle partikler, som vi kender, har faktisk antipartikler. Så det er matematikken, Schrödingers ligning, og så lige en lille smule tro på, at matematikken er ikke tilfældig. Når den siger noget, så gemmer der sig nok noget fysik i det også, og det gjorde der også her. Så nu kommer den her antipartikel, og vi bruger den faktisk for eksempel på Rigshospitalet, der er faktisk mange hospitaler i Danmark, der bruger den i dag, fordi den her positron, antielektron, hvis den møder en rigtig elektron, så svarer det til, at elektronen hopper ned i hullet igen, og så er de væk begge to. Men de bliver jo til energi, den her strålingsenergi, ligesom i Bohrs atommodel, hvor lyset bliver udsendt. Så hvis man har en
patient, der ligger her, og som har fået noget radioaktivt stof i sig, som udsender de her positroner, og det findes det stof. Så når den bliver udsendt, så møder den straks en elektron. De forsvinder, og så bliver der udsendt to lyskvanter i hver sin retning. Og så har man en stor detektor herude, så kan man lige præcis se, hvor det er sket. Så ved hjælp af retningen mellem de her to punkter, og ved hjælp af det tidspunkt, hvor man detekterer dem, så kan man se præcis, hvor inde i den her patients hoved, at den her proces den er sket. Og hvad er det så, man har set? Jamen, så har man i virkeligheden set, hvor det sporstof, man sprøjtede ind i armen, hvor det er rejst hen. Så man har set, hvor blodet det løber ind i hjernen på den her patient. Så her er der sådan en scan af en menneskehjerne, af hvordan sådan et signal kan se ud, og det viser sig, hvor der er aktivitet i hjernen. De bruger det her til alt muligt sjov. De PET-center, positron emissionstomografi, som det hedder. For eksempel så har man musikere, der ligger og hører på musik, og så kan man se, at det er deres talecenter, der er aktiv, fordi professionelle musikere, de har flyttet deres musikforståelse ned i talecenteret. Så man har lært meget om, hvordan hjernen fungerer, og så er det selvfølgelig også diagnostik, når folk de har fået hjerneskader ved uheld og den slags ting der. Så det er en antipartikel, som for 100 år siden kom ud af en matematikformel, og som en smart nok fysiker indså, at den tror vi da, tror jeg da godt, vi kan bruge til noget, og det gjorde han så. Tiden løber lidt, så jeg vil lige springe min gode kollega over. Så må I spørge, hvad var det, han lavede ham, din gode kollega? Så siger jeg tak for spørgsmålet. Og så fortæller jeg, hvad han lavede, min gode kollega. Men han har samlet antielektronen med en antiproton til antibrintatom. Og han har lavet mange antibrintatomer. Han fanger dem, og han måler på dem, for at se, om stof og antistof, det nu i virkeligheden opfører sig virkelig ens, eller hvad det gør. Så en meget, meget spændende historie. Men jeg vil tillade mig at springe det over, med mindre nogen, de skulle finde på at spørge om. Yes. Så jeg viste den her slide en gang før, hvor jeg viste, hvordan kvantefysikken også er den, der forklarer alt det her anden mikroskopiske fysik. Og så fortalte jeg, hvordan vi nu forstår fysikken. Det er jo sådan lidt nørdet, men nu er vi også på et fysikinstitut. Men ude i samfundet, hvad kan vi bruge det her til? Og der er jo bare en stribe anvendelser. Selvfølgelig er kemi også den kemiske industri, den farmaceutiske industri. Selvfølgelig er atomerne også vores GPS, fordi det er vores atomure. Selvfølgelig er alt det her kernefysik også strålebehandling, og det er vores diagnostik, som vi så før med PET-scanneren. Vores grundlæggende forståelse for universet bruger vi måske ikke til så forfærdeligt meget endnu, men går I op i den anden retning her, alle de her kloge materialer, vores katalysatorer i vores bilmotorer, vores solceller, al den her materialeforskning, der bliver talt så meget om i de her år, det er jo alt sammen kvantefysik. Fordi det er alt sammen forståelse af, hvordan atomer og elektroner de reagerer med hinanden i de her systemer. Og det, som Anders talte om sidst, og som I må invitere mig en anden gang til at fortælle, hvad jeg ved om, det er så de her helt nye sindssyge teknikker, hvor vi tror, at vi kan bygge computere, hvor elektronerne kan være flere steder på én gang, sådan at vores data kan have flere værdier på én gang, sådan at vi kan beregne på flere talværdier på samme tid. Så det er sådan den nye verden. Og det gør slet ikke noget, at jeg ikke har talt en time om det, fordi om 5 år, så sidder vi måske og slår os på benene og siger, troede vi virkelig på det? Fordi det er noget rigtig, rigtig svært. Men der er mange forskere, og der er også mange store virksomheder, og der bliver brugt mange milliarder på i øjeblikket at udvikle de her kvantecomputere. Og onsdag i sidste uge var der en pressemeddelelse, at Novofonden havde givet 1,5 milliard kroner til Bohr-instituttet til at bygge en kvantecomputer. Og det handler faktisk primært om at bygge de her materialer, som er så præcise og så intelligente, at de kan bruges i de her nye komponenter. Og hvis de kommer til at virke, så bliver det computer, der regner på data, som har flere talværdier på samme tid, fordi vi så bruger det aspekt i kvantefysikken. Og det har vi altså aldrig brugt før. Vi har som fysikere synes, det var besværligt at regne på, men vi har faktisk ikke brugt det til noget, fordi det er ikke så nemt at styre. Kvantecomputer, simulering af kvantesystemer ved hjælp af kvantecomputer. Kvantekryptering er en anden mulighed, som er lidt nemmere, fordi der skal man trods alt kun bruge få komponenter ad gangen til at sende signaler med. Og det her kvanteinternet, hvor vi forestiller os en hel verden, der globalt forbindes med kvantesystemer, som kan sende data, som også er både 0 og 1 på samme tid. Meget, meget eksotisk. Men jeg vil til aller sidst sige noget af det, som jeg synes er spændende at arbejde med som teknologi. Det er faktisk også at bruge de her mikroskopiske kvantesystemer som måleapparater. Så hvis jeg kan styre og kigge på et enkelt atom, her ligger der et enkelt atom inde i en diamantkrystal, så kan jeg også lægge biologisk materiale, DNA-molekyle eller noget andet spændende oven på den her krystal, og så ligger jeg kun få nanometer ekstremt tæt på det her molekyle her. Og fordi det jo netop kun er atomar skala, så kan jeg komme meget tættere på, end I kan med normale fysikers måleapparater. Så vi har en masse forsøg i øjeblikket på at styre mikroskopiske systemer. Ikke for at studere dem, men for at bruge dem til at studere andre systemer. Og det kan vi altså gøre med de her små bitte atomer her.
Her er der en patient, der ligger med en hel masse små glasceller på sit bryst. Det er jo kun en tegning. Men alle de små glasceller består af små atomer, som kan måle magnetfelter. Og de magnetfelter, der findes ovenover brystkassen på den her patient, de skyldes de strømme, der går ind i hans hjerte, som man kan måle på afstand. Og dermed kan man lave en 3D's bemåling, udmåling præcis af, hvor de elektriske strømme løber i de her hjerter. Folk, der får pludselig hjerteflimmer og den her slags ting, det kan man måske få et forvarsel om ved at studere de her strømmønstre her. Så der er en masse teknologi, som vi tror, vi også kan bruge de her mikroskopiske kvantesystemer til. Der er noget, der hedder optomekaniske apparater, hvor mekanikken kan være flere steder på én gang, og derfor være mere sensitiv. Atomure har jeg allerede talt en lille bitte smule om. De vil selvfølgelig også komme ind i selvkørende biler og selvstyrende fly, fordi de er så præcise, at de kan registrere hver bevægelse, som vi går og laver. Tyngdekraft, tyngdebølger, som man kan måle nu, fra supernova, der kollapser og styrter sammen ude i himmelrummet, måler vi med apparater, hvis grundlæggende følsomhed faktisk styres af kvantemekanikkens love. Og vi er i gang med at lege med de kvante tilstande, så vi kan blive mere sensitive over for de her ting. Så nu bliver kvantemekanik faktisk helt afgørende for, at hvad vi kan lære om rummet i de næste årtier. Godt, afrunding til sidst. Jeg håber, jeg har sådan skøjtet lidt hen over et helt århundredes fysik, men jeg kunne dele med jer, at kvantemekanikken det er en meget smuk og det er en meget præcis teori. Fysik er ikke helt enige om, hvad den betyder, men vi er helt enige om, hvordan ligningerne ser ud. Vi er også helt enige om, hvordan løsningerne er, når vi har regnet ud. Vi er også helt enige om, hvordan vi sammenligner med eksperimenter, men vi er ikke helt enige om, hvad det egentlig er, der sker i den mikroskopiske verden. Men det er jo også det charmerende ved det, kan man sige. Jeg lader Bohr få det sidste ord, det næst sidste ord. Alle de ting, vi kalder virkelige, er lavet af ting, vi ikke kan opfatte som virkelige, sagde han engang. Det er så meget sødt. Og så siger han også, og det tænker jeg tit på, fordi jeg selv arbejder med noget af det skøre inden for det her felt her, at skulle vi en dag vågne op og indse, at det hele blot havde været en drøm, der havde vi alligevel lært noget. Der er en erkendelse, synes Bohr, i kvantefysikken, en måde at se på verden på, hvor vi ikke insisterer på virkelighed, men på vores opfattelse af verden som det, der er reelt virkeligt, og det tror han går langt ud over fysikken. Og det der er en smuk tanke, i hvert fald forvirrende. Men det er tak for jeres opmærksomhed. Og jeg svarer på spørgsmål selvfølgelig. Undskyld.